Altså, jeg vil gerne lige vise jer, hvordan jeg er ved at lave et nyt automatisk vandingssystem til mine kapillærkasser. Jeg har tidligere lavet min egen kapillærkasse bare af et par flamingo-kasser stillet oven på hinanden. Den øverste, som den man kan købe med et par rør ned i den nederste, og så jord i den øverste og vand i den nederste. Og så fylder man den nederste med vand. Nu vil jeg gerne automatisere det lidt. Jeg har i alt 3 stykker her, jeg gerne vil have sat automatisk vanding på. Der er ikke så meget nyt i kasserne her. Som I kan se, så er der monteret et par rør under bunden, som skal fyldes med jord, og som så skal gå ned i den sorte balje, som så skal være fyldt med vand. Det automatiske består i, at jeg gerne vil forbinde dem. I kan se slangestusserne hernede, jeg har monteret. De sidder tilsvarende inde i kasserne. Dem vil jeg så forbinde med slanger, så de 3 kasser i alt er forbundet med hinanden. I den første herhen skal jeg så have monteret en svømmeventil. Det bliver næste skridt. Det er jeg ikke kommet til endnu. Men der vil jeg montere en svømmeventil, som styrer vandniveauet. I princippet kun i den første, men eftersom de er forbundet med slanger, så vil det være det samme niveau i samtlige 3 kasser. Og den svømmeventil skal så kobles til min regntønde her, som så forsyner det hele med vand. Og dermed skal jeg kun sørge for, at regnvandstønden er fyldt. Jeg skylder måske lige at sige, at det her ikke er det endelige udseende af mine kapillærkasser. Det er tanken, at de skal beklædes med noget træ rundt om, så de ikke står som en sort spand med en flamingokasse ovenpå. Jeg kan lige vise princippet i svømmeventilen herover i mit lange automatiske vandingssystem. Her er det ikke en kapillærkasse, men et helt bed, jeg har lavet, hvor de automatisk vandes ved hjælp af et drænlag i bunden af bedet. Men hernede, hvor jeg har et lille vandreservoir, kan man se, at svømmeventilen ligger, og lige så snart vandstanden bliver for lav, så lukker den automatisk op for vandet. Og når den når det niveau, som jeg har bestemt den skal, så lukker den for vandet. På den måde holder den også hele det her bed automatisk med vand. Det var lidt om mit automatiske vandingssystem i drivhuset. Jeg skal nok komme tilbage med en ny lille video, når hele systemet er færdigsamlet og op at køre.